Jeg er Champ 2 Division 2. Nice. Jeg tror, den er i... Det ved jeg sgu ikke. Champ 2 Division 2. Ja. Er du ikke 1390 eller sådan noget? Det er sgu. Er du 12? Nå! Ej, vi skulle samme rank, mand. Nå, det står 18, mand. Ja, tak, mand. Jeg troede, jeg var inde og kigge på din, så stod der, at du var fucking 1390, mand. Så tænkte jeg, ja, okay. Boom. Den har du, ja, lige frem. Bang, lige præcis ret. Her har du det igen selv, der. Ej, du er svin. Øj, det er close. Ja, var det godt lavet, mand. Ej, hvis man må spørge så pænt ret, hvad er det så? Ej, for helvede. Hvis man må spørge så pænt ret, hvad er det, du sidder og spiser? Ja, godt du bare høre, Daniel. Det er en gang ris med kylling, og så sådan noget rigtig fedt sovs. Når du har været til fodbold? Ja, bare Lækkert, mand. Tirsdag og torsdag. Ja. Nice, mand. Den er bare lige til dig. Og så kamp i weekenden. Ej, det er løgn. Ja. Pis. Ja. Øj. The bounce. Er han her? Eller. Nice. Ja, tak. Han er god. Ja, tak. Igen. Bum. Til Rita, dreng. Der er du alene deroppe. Jamen, det er også bedst, når du er alene. Nice. Ja, mand. Jeg prøvede Breezy. Det var tæt på. Hvor ser den? Bare sagde den. Prøv lige hallo en gang. Den er god, den der. Ja, du har den. Jeg døde for boost. Ej. All under control. Her var skåret, hvis de var med. Jeg har den. Fint. Det er der, man spiller med dig, Ræv, så skal man være klar for sådan noget. Så skal man skal være klar på det hele. Ja. Og det er jeg også, mand. Nice. Det var tæt på, at jeg havde sendt den der lige ud forbi stolpen. Kongepasse. Det er godt set, det der. Ja, tak. Og svært at overse det, men det var fandme. Men det lå, hvor den skulle. Ses med dig, mand. Ja, det går lavet. Kommer til dig. Nå. Jeg skulle sige, vi sejses. Vi dribes. Hvis han er midt, så kommer den der, det er 100. Hvad er det der? Jamen, det bliver serveret på et sølv. Så boost! Jeg knipper den. Jeg knipper den. Ja, den er god, den kommer lige ind i midten, dernede. Ja, tak. Ja, der. Ja! Ja. Det var ellers hjernedødt pop, det der. Hvad? What? Var det mig, der scorede? Det var bare underligt. Hvad fuck kunne det lade sig gøre? Ses. Vi ses. Vi dribes. Ja, Bonnie hopper bare, bror. Det er simpelthen så OP. Nice, mand. Nej. Jeg skulle rette lidt til det her. Bonnie hop. Jeg hopper bare, men... Men det er vi. Kan jeg lige få et sketch video? Min wave dash virker ikke. Jamen, det er controlleren. Jeg har lige købt en controller, bror. Det er fejl for fabrikken, det er 100. Bang, bang. Bang. Nej. Close. Jeg har set et anderledes udkom der. Ses. Det er fint, den tager den der. Så er det bare ned i kassen, mand. Der var bounce. Der var så hårdt bounce, bror. Ej. Det er fint. God tid. Man skal være klar på det hele. Jeg svører ikke. Jeg troede, jeg havde readet faktisk. Ja, Daniel. Ja, Daniel Karl, mand. Han tror, han kan demo ham, det han er grim. Altså, jeg ved ikke, hvad han tror, han er. Prøv at se, om det han kører bare for demo, og jeg psyker ham bare. Okay. Og vi skal lige nå at score 2 baser, jo. 3. Vi skal lige nå at score 3 baser, jo. Ja, men det var han. Han var helt fra den. Jeg skulle have sagt noget der, så kunne jeg score. Jeg er med den. Jeg er lige der. Okay.
Og god den der. Den sad godt, bror. Men det var fandme også lige på tingene. Det var det, og det er det altid, når jeg afslutter. Det var Det er altid lige på et hængende k***ovn. Midt. Ja. Nå. Til dem. Ja, men op. Ja, det var til dem i stedet for. Det er også federe. Det er det. Det kan godt lade sig gøre, jo. Jeg faker den der. Ja, gør det. Ja, det er totalt sur urt og gammel sørg, mand. Ja, tak. Ja, Oh my god. Oh my god, bror. Ja. Det kan være den møgdyr, mand. Altså. Hold nu kæft, mand. Den lever. Jeg kan også gå endnu. Du har lavet hårdstand. Og bare fuld fake på den første, er du? Ja, tak. Godt af Marco. Vi laver bare choose to lose. Ja, det gjorde også. Jeg hader det her spil. Det er så meget, altså sådan helt inderligt. Sådan. Videre. Demo. Fiction. Hey. Nej. Jeg blev grøllet. Jeg tager bagblues bare pres. Ja, han der. Nej, i hvert fald den der. Ja. Nej. Ja. Oh my god. Det var lækker. Helt seriøst. Den er god, den der. Jeg går hjem, jeg gør. Nej, bare, min... Den kommer til dig. Klappet. Oh my god, man. Nej, jeg misser. Jeg rammer helt skævt. Hvor er du varm? Jeg tror for ham. Okay. Hvad er det der? Ja. De spillede med mig. Så er det ud. Okay, vi ses. Vi ses. Ja. Kom nu, bare pres den. Du skal bare ind. Hurtigt. Okay. Nej. Ja. Jeg ligger derinde. Lige der. Nice, mand. Hjernedød. Kongepas, det der. Hvor er det varmt. Oh my god.